Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag skal vi spille som lærermester Senyata. Ham her, lige her. Lærermester Senyata, han er faktisk også min lærermester. Han har lært mig, hvordan at jeg... Jeg gør ting. Ja, lige præcis. Så vi vælger bare Senyata, og det skal nok blive godt. Vi kommer bare mid-game, okay. Det er jo også helt fint. Skal vi se, om vi kan skyde ham med? Og så lige heal Diva. Okay. Oh, goddamn. Okay. Værsgo, Hanzo, min ven. Og så løber du bare væk, det er også helt okay. Bam, bam, bam. Okay, nu bliver vi lidt for aggressive. Lad mig komme ned. Okay, de går efter os. Det kan jeg ikke lide. Hey. Vi har skadet 390 allerede. Nu er vi godt nok ikke en DPS, men... holy shit. Vi spiller aggressivt. Nu flyver hun efter os. Nej. Nej. Ikke flere sniper. Hey. Det er sgu da nice. Okay, Winston, gør ting. Kom ud. Nej. Hey. Det er min ven Hanzo, du har der. Sådan der. Venner med Hanzo. God joke. Okay, Discord op den. Okay, der var en Pharah. Shit. Om det så jeg slet ikke. Halløjsa. Hvad sagde Anna? Din lige... Åh, det gør næs. Okay, lad os nu bare gøre sådan her, og så bare... Okay, det var så slet ikke wasted. Overhovedet. Nej. Jeg prøvede at komme væk, du lå mig ikke komme væk. Hey. Det virker da fint. Hey. Okay. Nu skal vi bare lige... Ja. De har en widow. God damn. Min kugle rører ned. Det lyder slet ikke forkert. De triller bare. Det har jeg bestemt ikke givet dem lov til. Det kan jeg godt sige. I skal blive rundt om nakken på mig. Det er de kugle, jeg snakker om, drenge. I tilfælde af, I misforstået noget. Hey. Diva. Healing. Og så bare Discord op den her Diva. Og så bare skyd. Og så... der kommer Diva. Lol. Hvorfor er det altid mig, der bliver sniped? Nok fordi jeg er nemmest. Ja, kommer jeg gående. Bum. Okay. Nu løber vi tilbage. Vi løber tilbage. Og så tæsker vi som Senyata. Super. Okay. Winston. Åh nej. Stakkels Winston. Hey. Uha. Dræb dem. Jeg skulle have brugt min ult. Hey. Vi gjorde det fandme. Det er bare træls, fordi at... der er en, der har den nye Diva-skin. Damn it. Well, vi bliver desværre nødt til at... Eller desværre. Vi skal heldigvis spille endnu en runde. Fordi vi kom ind midt game, så... Ja. Værsgo, Diva. Den fortjener du. For at have et cool skin. Lige præcis, min ven. Super. Ja, så er vi så simpelthen kommet ind i et spil. Igen. Den her gang skal vi spille Senyata igen. Nemlig. Eigenwald mappet, det var færdigt. Så vi bliver sendt videre. Og nu skal vi spille her. Vi har desværre fået nye spillere. Jeg vil ellers gerne spille med en ny Diva. Okay.
16 sekunder tilbage. Vores team kan rigtig godt lide DPS. Vi har 3 DPS, 2 healer, så vi mangler... Det skal nok gå. Fordi hvis jeg bliver holdt i live, jeg har Discord Orbs på en eller anden, så kommer de til at dø. Rigtig, rigtig, rigtig meget. Ikke også, Genji? Min lærling. Du er nemlig ikke lige så cool som lærermester Senyata her. Lige præcis. Halløj. Nej, okay. Bare skrid, det er fint. Du får sturrest. Ja. Og så må du ikke have dit mega cool ninja cyborg gear. Det må du ikke have mere. Fordi det siger lærermester Senyata nu. Du må ikke have dit halløjse. Hey. Hey, goddammit. Hey, vi dræbte en. Han løb godt nok ind foran, men fuck det. Mindre detalje. Hey, hey, hey. Oh yeah, vi fragger. Lol, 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 lol. Okay, ned til objektet. Okay, Diva, du er død. Og Diva ude af mæk. Oh. Okay, det tør jeg ikke. Fuck det. Hey, nej, nej, nej. Oh. Brrr. Okay. Okay. Heal, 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 heal. Gør ting. Gør ting. Okay. Nej. Au. Au, god damn. Så tæt på. Det er den... Når der med Kree, der bare ødelagde alting. Vi fik alt 1 minut og 10 sekunder ind i spillet. What? What? Det er jo sygt. Okay, det har jeg så bare overhovedet ikke lyst til. Nu har jeg, fordi nu har vi min gode ven Winston her. Winston, han er her for at kunne hjælpe. Nej, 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 det har jeg så heller ikke lyst til. Hey, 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 hey. Stop det, stop det, det killer, det killer, det killer. Oh. God damn it. Okay, vi har... Til sydlægene. Okay, der mistede vi vores guldmedalje. Men... Vi har guld i rigtig fucking mange ting. Vi har vores ult igen allerede. Okay. McCree, du skal lige heales. Og så skal vi... fokusere den her Roadhog. Fokusere. Fokusere. Lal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 
Okay, super. Bare fokusere, Diva. Okay, det var nu, jeg skulle have brugt den. I stedet for bare at trulle rundt. Det var dumt. Ej, det havde jeg heller ikke aldrig nogensinde gjort i competitive, mand. Gør det kun fordi det er quick play, og jeg håbede på, at det ville være sjov. Det var bare overhovedet ikke sjov. Jeg er ikke sjov. Jeg kan lige godt lade være med at prøve at være sjov. Puha. Okay. Super. Bumblum. Ej. Ikke her tilbage. Det kan jeg godt sige. Ja tak. Ja. Kan vi så lige få play of the game her? Ja, det kan vi da. Nej. Vi har guld i alt andet end objective kills. Objective okay, det har vi så nu, fordi han logget ud. Wow, der er nogle toxic spillere her. Det kan vi hurtigt blive enige om. Der står noget lidt, fordi jeg desværre ikke kunne carry dem i DPS, healing og alt andet. Så ja.
Bam. Be one with the universe. Bah. Oh fuck, hvor cool, man. Hallo. Bam. Nice. Skal lige have sådan en cool orb her. Bam. Nice. Lol. Okay, super. Der! Knock ham, knock ham, knock ham, knock ham, knock ham! Okay, måske skal jeg selv ramme ham. Au. Okay, det var dope. Det var bare dope. Det der, det bad jeg bare om. Jeg bad om at dø. Au. Okay. Nu er vi klar. Jeg skal lige have vores spray her. Bam. Det var da meget flot, selvom det ikke var i midten, og det giver mig OCD. Så det... det... Jeg er tempted til at gå tilbage og fikse det, men nej. Ikke nu. Okay, sådan der. Nej! Åh oh, nej, ikke igen. Ikke nu. Jeg vil ikke dø. God damn it! Fuck ham. Nice. Okay. Så River i chatten, han forstår ikke, at det her det er faktisk er quick play, så man skal bare spille, hvad man har lyst til. Men okay. Ikke mig igen. You're a fucking shit also, and you can fucking see, man. I'll rip your fucking. Oh, hvor nice. Oh, hvor nice. XD. Okay. Let's go. Nu kommer der en tracer. Ja. Yep. Jeg kan ikke ramme. Jeg kan ramme. Åh, hvor dør jeg. Rip. Okay. Vi har vores ult efter et godt stykke tid nu. Og det skal selvfølgelig bruges. Det skal bruges rigtig godt. Det tror jeg ikke, vi kan med det her pishold. Men vi kan i vise prøve. Super. Godt, din skide Hansel. Okay. Det virker så bare overhovedet ikke. Hallo. Hey. Okay. Shit. Det gik så ikke så godt. Rip. Det bliver jeg nødt til at sige. Kan vi lige kan vi lige få pointet? Please. Bare lige hurtigt. Bare lige lidt. Nej, okay. Vi kan ikke engang, det var en 3 mod 5 derinde, og det kunne vi selvfølgelig ikke. Lærermester Senjata har vist ikke lært dem, hvordan man sådan rigtig gør. God damn. Damn it. Yep. Her kommer det igen. Det er fantastisk. Bummelum. Jeg står der lige midten. Damn, 5 guldmedaljer ud af 5. Så det er... Yes. Okay. Det var det for den her gang. Håber I nåede at se lærermester Senjata. Lige her. Og så ses vi næste gang.